fik der også slut med den historie også. Ja, vist hvad, men jeg kan stadig ikke rigtig forstå, hvem Anna er. Hej, bedstemor. Jeg er lige på vej op til dig. Ja, nu så siger jeg tror, I skal få det vand hjem på i ude. Jo, Arne, det er jo let, du er så egen. Man skal ikke gå nu, 20 gode mål, det går jo heller. Jamen, så Anna er jo bedstemor. Rigtig, det er ikke nok tro. Lad os nu komme ud på målet. Ja.